Vi har lavet et forsøg, hvor vi skal teste vores reaktionsevne. Vi lader en lineal falde på et vilkårligt tidspunkt, og så skal vedkommende hurtigst muligt nå at gribe linealen. Og så noterer vi, hvor mange centimeter det har taget, før man har fået greb om linealen. Vi har sat 3 datasæt op. Kolonne A, det er Christoffer. Kolonne B, det er Malene. Og kolonne C, det er Anne-Sophie. Og herude kan vi se på de 15 forsøg i alt, hvor mange centimeter det tog os for at gribe linealen. Når jeg har lavet mit datasæt, markerer jeg dem og går op i flere variable analyse, klikker på den boxplot og analyserer. Jeg får nu 3 boxplot frem, som kan sammenlignes. Vi har en fejlkilde i dem her, kan vi se, fordi at en af mine på 22, det er den der er her, den er ikke med i boxplottet, og der er 3 punkter for Malenes, som heller ikke er med. Men derudover kan vi sammenligne dem. Medianen er den der er i midten. Den nedre værdi 25%, 50%, 75%, og så mangler der altså det sidste, det fjerde kvartilsæt for Malenes. Stop. Så har vand pis. Hvis du ser på boxplottene, ses det, at Anne-Sophie og Malene er dem, der har fået den mindste værdi. Så man kunne derfor argumentere, at de har vundet. Hvorimod at Christoffer er den, der har fået den mindste spredning og har de fleste af hans inden for rækkefølge, inden for de mindste tal. Og derfor kunne man også argumentere for, at han har vundet.